Vælg en forholdsvis stor krukke med hul i bunden. Det er vigtigt, at vandet kan løbe fra. Vi vil gerne holde på fugten, men vi vil ikke have, at rødderne står og drukner i vand. Det er en god idé med et lille lag af læggesten i bunden. De holder nemlig på fugten, men lader også overskydende vand løbe fra. Brug en blanding af almindelig havejord og surbundsmuld. Hortensia er en surbundsplante, men bland havejord i for at holde på fugtigheden i krukken. Husk, hvis du vil have blå hortensia, så skal jorden være ekstra sur. Fyld krukken godt op og sæt hortensiaen i samme dybde, som den stod i potten. Når frosten kommer, så sæt krukken op mod en husmur, ind under et halvtag eller på et andet beskyttet sted. Indstil vandingen ind til foråret. Men lige nu handler det bare om at vande krukken rigtig godt igennem og nyde det flotte resultat. Vælg et sted i haven, som ikke står i fuld sol, og grav et forholdsvis stort hul. Løsn jorden rigtig godt i bunden. Husk at tage højde for, at en hortensia bliver en busk på godt 1 meter i både højde og bredde. Hæld surbundsjord direkte i hullet og bland godt, så du får en let jord, som rødderne nemt kan vokse ud i. Når blomsterne til efteråret begynder at visne, så lad dem sidde vinteren over. De beskytter mod frost. Hvis der kommer sen frost i foråret, som der for eksempel gjorde i år, så skal man sørge for at beskytte de nye skud på planten. Sæt planten i samme dybde, som den stod i potten. Pres jorden let og vand godt. Gød hortensiaerne et par gange per sæson på lige fod med havens andre planter. Og nyd denne storblomstrende plante i mange år fremover.